Det tror vi da i hvert fald. Men et pædagogisk projekt i Horsens vil bygge bro mellem de ældste og de yngste. Jeg godt tænke mig, at jeg levede sådan rigtig lang tid. Så jeg først blev gammel, når jeg blev sådan rigtig gammel. Jeg tror, at det er et spørgsmål om skellet imellem, om man er levende eller man er død. Som en af dem sagde derinde, man kan godt være død, når man er 30 år. Altså sådan åndelig død, eller hvad skal man sige? Ja, det gælder om at holde sig i live, have lyst til nye mennesker og til nye udfordringer. Også selvom man er fyldt 70. Det går ganske vist ikke så stærkt længere, men Kim fra 6. A er meget tålmodig over for sin nye computerelev. For selvom Erik har oplevet meget i sine 75 år, er det hans første møde med den moderne teknologi. Jeg har aldrig rørt ved en computer. Aldrig. Og jeg kan godt sige dig, det kører rundt for mig fuldstændig. Muligvis kan jeg lære det. Jeg ved det ikke. Hvad synes du om det? Jeg synes faktisk, jeg har nok fyldt år for mange gange til at bruge den her. Men selvom Erik ikke får lært at bruge EDB, giver samværet omkring computeren en større forståelse mellem børnene og de ældre. Det har taget nogle fordomme væk med hensyn til, hvad er det egentlig for noget, alle de der, man ser alle de her unger, som sidder der og glor på den her skærm ud og ind, ikke? Og hvad er det egentlig for noget, der fanger dem? Og jeg kan godt føle noget af det der, hvad det er, der fanger dem, fordi hvad betyder den tangent der, og hvad gør man, når man skal gøre sådan og sådan? Altså alle de der ting, og jeg kan godt følge dem. De har været meget friske. Sådan at gå rundt og sange og sådan været med til ting. Det har ikke været sådan, de har sat sig ned og sagt, nej, nu bliver vi nødt til at hvile. Det var sådan, de har hele tiden været oppe på dupperne. God aften og velkommen til Karinas Sofa Show. Programmet, der er bygget op omkring de grove udnyttelser, nutidens kvinder kommer ud for. Det er elever fra 2. 6. klasser og en gruppe ældre fra Horsens, som i en uge har haft en række fælles aktiviteter. Formålet har været at knytte nogle nye bånd mellem de 2 generationer, som står på hver sin side af den erhvervsaktive alder. De kan nemlig have stor glæde af hinanden. Jeg har haft den drøm længe at bringe bedsteforældre og børnebørn sammen. Fordi når vi er væk, vi gamle, så er der ikke nogen, der kan fortælle dem, hvad der skete dengang. Der er sket så meget i de 75 år, jeg har levet, som dem, der nu er 12-13 år, som de her. De har aldrig nogensinde ville få at vide, hvis vi er væk. Er der noget, du sådan er blevet overrasket over? De fortalte dig noget der? Ja, for eksempel, at de kun fik en blyant til i julegave. Det havde jeg ikke rigtig troet. I min ungdom, der havde vi meget mere forhold til vores bedsteforældre, end de har i dag. For husk, bedsteforældrene i dag, de er mange gange unge, meget unge. Det er en helt anden forhold. En bedsteforældre, det var nogen, man kravlede ind til at hygge sig med, og jeg fik en trøstende ord med. Dengang jeg var ung, der tænkte jeg også meget på døden. Jeg synes, det var uhyggeligt. I dag gør jeg altså ikke. Bare døden, dem har jeg lov til, at vi må få sagt farvel til hinanden. Nu er jeg 75 år. Jeg tænker ikke så meget over det, men jeg er ikke bange for at dø, fordi det er noget, vi skal. Vi opfatter det ligesom, man skal gå til tandlæge, ikke? Bare man er fri for at komme til at ligge for længe i sengen. Jeg skulle ikke lide, at der er nogle af de unge mennesker, der allerede ser og tænker på, at jeg vil nu være bange for, når jeg skal dø. For jeg tror ærligt talt, at det bliver det nemmeste at komme om ved, når man bliver så gammel, som vi er blevet. At det skal I ikke gå og tænke på, at det er det værste. Det, som jeg synes er mest væsentligt, det er, at det er en begyndelse, det her. At vi kan måske følge det op på en eller anden måde. Jeg har snakket med Connie, deres lærer, om, at jeg personligt vil i hvert fald gerne komme og besøge dem i klasserne. Det er jo 2 klasser, der er bragt sammen. Og snakke videre. I starten, der sad vi også ved hver sit bord, når vi sad og spiste og sådan noget. Det gør vi heller ikke rigtig længere, ja. Så stod hver sin ende af rundkredsen, når vi sang og sådan noget. Så er vi så blandet nu, fordi nu har vi så lært hinanden at kende. Bag projektet i Horsens står 5 pædagogstuderende fra Gedved Statsseminarium.